video med os. Ja. Og på min kanal kommer den her også ud. Ja, vi har tænkt os, at bunden, eller den, der kan drikke allermest vand, og Bastian kan. Lige, som I kan se. Og vi drikker selvfølgelig et kopper, og ikke direkte fra flasken. Yep. Så skal vi lige have det op. Og jeg tror, jeg kommer til at vinde. Ja, det handler om hvem. Ja, det her kan jeg ikke nok se i titlen. Men hvem der kan drikke mest af glas. Ja. Flasken. Og snart så kommer der nogle optagelser, hvor mig og Bastian, vi spiller på min PlayStation. Ja, vi har tænkt os at lave det her vores sådan challenge-kanal. Det er vores challenge-kanal, Ja. hvor vi laver challenges. Og så har vi også en gaming-kanal. Ja. Og lige før, da jeg tog min kopper, så var den der drak jeg for ryg. Og så kommer vi også til at lave en vlog. Jeg er ikke helt sikker på, hvor mange vlogs vi kommer til at lægge ud, men vi kommer i hvert fald til at lægge ud. Så lad os komme i gang. Ja. 3, 2, 1. Og ja, især når man spiser nogle af de der piller. Yes. Og hvis I undrer jer... Ja. Den der. Ja, den der. Yes. Jeg troede, det virkelig... Jeg troede, det virkelig i larmer. Fordi det er sådan en challenge. Støt vand, og lad være med at lade vandet gå til spil. Okay? Godt. Lad være med det. Du vidste godt, man skal mindst drikke 8 glas vand i dag. Ja. Ikke vildt? Men hvis I har set nogle af vores andre, jeg vil lige sige, Ikke mere. Kanalen her, den hedder jo KB Challenge. Den der er på min kanal. Og så den her video. Vores kanal hedder KB. KB Challenge. Okay. Men vi skal have et navn til KB. Ja, Lige nu hedder det MB. Challenge. Ja, det var dengang Mathias var med. Ja. Han gad ikke mere. Nej, niks. Og så gik han over til en af vores venner over i skolen, til Brænderam Boys. Jeg tror ikke, de har lavet noget endnu. Nej, de har overhovedet ikke lavet kanalen. Nå. Okay. Jeg skal lige have en papir til hvis du overdrikker. Jeg vil lige sige, jeg siger mange gange tak for alle de visninger, jeg får på de her videoer. Så, det vil jeg lige sige. Nej. Det er 3, 2. Jeg kan ikke mere.